Så vil jeg lige vise jer, hvordan man laver en mekanisme. I det her tilfælde laver jeg en lille griber, men det kan lige så godt være en skubber eller en hejs eller alt muligt andet, der bevæger sig. Det jeg egentlig bare har gjort, jeg har en robot, som jeg lige har gjort usynlig. Så har jeg lavet i bare med det her modeling en noget, der skal forestille en griber. En base, altså som er bunden, det der bliver sat på griberen. Husk at den skal stå her i 0. Og så har jeg en left on right klo. Så består af de her tre dele. Det kunne også bare være en griber med en pind, eller det kunne være med fire, men proceduren er den samme. Så går vi her ind i create mechanism. Vi kalder den et eller andet her. My klo. Og vi tager type tool. Så kan vi se her, hvad det er, der skal til, for at vi ligesom, hvad er det, vi mangler, for vi har mekanismen færdig. Og vi skal tilføje først, hvilke links vi vil have. Og vi har tre jo. Den første L1, det er så vores base, altså bunden. Og den sætter vi også her as base link. Det vil sige, det er den faste del. Sådan der, applyer vi den. Så tager vi L2, det er så bare left. Over med den. Og applyer. Og så tager vi right. Og applyer det. Sådan der. Så har vi base, left og right sat ind som vores link. Så skal vi have sat noget bevægelse på. Så går vi ind i joints. Og er der et joint? Her har vi så, hvilke typer, hvordan skal den bevæge sig, og her er roterende, eller prismatik, og prismatik er lineært. Så har vi heroppe, der skriver vi, det er baselinket, det er den går ud fra, og så L2'eren bevæger sig i forhold til L1'eren. Så skal man finde ud af, hvor langt den skal kunne bevæge sig her. Og jeg har prøvet mig frem før, men det er hernede mellem 0 og 30 mm. Man kan altid teste. Så der her skal man lige opgive, hvilken retning at den bevæger sig i. Det er i forhold til, ja, her er det x-aksen, fordi det er x-aksen den vej ud af. Havde kloen vendt om, så havde det været i y-retningen. Og så kan man ind i testen her. Om den kører den rigtige vej, om den kører for langt, eller hvad. Man kan sige, her lukker den helt til. Skulle den måske egentlig ikke. Jamen, så sætter jeg bare max til 20. Sådan derinde, og kan have et emne mellem griberne. Altså alt efter, hvordan man vil have den til at bevæge sig. Så siger vi apply til den. Det var left. Så skal vi have den anden. Her der går den så op og siger L2 som parent link. Det skal selvfølgelig stadig være L1. Altså L3 bevæger sig i forhold til L1. Stadigvæk prismatic. Og jeg siger stadigvæk 0 til 20. Og så kan I se, hvis jeg skriver 1 her, så kører den forkerte vej. Så jeg skriver simpelthen bare minus 1. Og så kører den rigtige vej. Så nu har vi de to her, der kan køre ind og gribe emnet. Og jeg applyer også lige den der. Og så skal jeg ikke have flere på. Cancel, så har jeg egentlig det på plads. Pakker jeg lige det her lidt sammen. Så skal vi have vores tool data. Den har vi her. Hvad kalder vi den? Myclo 1, det er fint nok. Belongs to link. Jeg tager den ud og lægger den til basen. Så skal vi have vores tool sensor point. Den har jeg placeret nede i bunden. X, Y, Z. Jeg vælger, at vi lige kører den op.
Prøv lige 100. Er det 150? Jeg sætter den bare. Jeg vil godt have den til at være op. Herop, sådan at når kloen rører på gulvet, så er sæt i 0. Men altså, det står jeg frit for. Sådan der. Nu har jeg mit tool center point lige der midt i griberen, øverst op. Massen kender jeg ikke, men sætter den til 1 kilo. Det samme gør jeg med center of gravity. OK. Og så er griberen færdig. Og jeg kan compile ved den her mekanisme. Sådan der. Så det jeg skal i gang med nu, det er egentlig at lave nogle pose. Så jeg kan få den til at, ja, pose, det er jo egentlig ligesom en model, altså man kan sige, hvilke visninger vil jeg have af den. Skal jeg lige den her frigjort, så jeg kan se det hele. Sådan der kommer det frem. Der ligger en her, vi tilføjer en pose, og som I kan se her, så kan jeg kalde den et navn, og så kan jeg bestemme, jamen, hvordan skal griberne stå i den her pose. Og lad jer ikke forvirre af, at den oprindelige griber bliver stående, mens den også bevæger sig. Det kommer ikke til at ske, i, når vi bruger den. Men som den står her, så vil jeg jo sige, griber åben. Og den applyer jeg. Og så siger jeg, så vil jeg også have en, hvor den er lukket. Det er jo så begge griber inde. Griber. Lukket. Apply. Og den canceler. Så har jeg de to. Så er en lille ting, jeg skal sætte, det er, hvor hurtigt skal den bevæge sig, for at gøre det mere realistisk. Og så kan vi se fra griber åben til griber lukket. Nå, det her. Fra griber åben til griber lukket. Jeg sætter den bare på 1 sekund. Og fra griber lukket til griber åben. Den kan vi så sætte til 2. Sådan der. Kom det med. Det er så, hvor lang tid den er om at køre fra den ene position til den anden. Sådan der. Nu er griberen sådan set færdig. I kan se, den ligger herovre. Så vælger jeg egentlig bare at sætte den på min robot. Fedt, ikke? Vi sætter lige robotten til visible. Sådan der. Jo, den sidder fint deroppe. Og så tager jeg selvfølgelig lige og synchroniser til Rabbit, så vi har den derovre. Tool data. Godt nok. Nu skal vi have den til at bevæge sig. Og jeg kan sige, normalt så vil vi sige, at vi definerer et output til vores skriber. Det vil vi godt have, at når vi kører det output i vores program, jamen så skal kloen også bevæge sig. Det gør vi her i modeling simulation. Og så trykker vi på den der pil. Det var forkert. Det var herover. Configure. Så får vi den her event manager. Vi kan også sætte et event op, hvor når vi sætter vores udgang, jamen så bevæger kloen sig også. Så vi laver en at IO signal changed, når den går on. Og hvilket signal er det, jeg tager den første udgang? Signalet er højt. Her var det her, vi skulle vælge det. Når signalet er højt, vil jeg godt have den til at lukke.
Hvad skal der ske? Der er lidt forskelligt her. Så er der her, move mechanism to pose. Next. Hvilken mekanisme? Kunne vi godt have mange forskellige. Så siger jeg, meget klog. Hvilken pose vil jeg godt have, den laver? Det er som et højt signal, så vil jeg godt have, den lukker. Og finish, så har jeg den der, så skal jeg egentlig også have til at åbne igen. Det er det samme. Den samme udgang. Og det er sådan, at signalet er lavt. Så når den går i 0, skal den gøre det samme. Det er klon. Griber. Åben. Finish. Så har jeg en dem på. Og når hvis jeg kører med mit output, jamen så vil klon bevæge sig. Og vi laver lige et hurtigt program. Her siger vi lige reset DO10. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
3. Så siger vi set. Det er jo 10.1. Og wait time. Så skulle den egentlig gerne stå og skifte. Oh. Den starter egentlig med at sætte den i 0, så er den åben. Den venter lidt, så sætter den den. Og så venter lidt, og så skulle den egentlig gerne resette den igen. Vi applyer det der. Prøver vi at kigge. Kører en simulering. Så lukker den. Nu kører den. Får mig tilbage. Kan se, hvor den kører. Se, den kører langsommere. Den er 2 sekunder om at åbne og 1 sekund om at lukke. Så kan man simulere den virkelige. Altså man skal sige den virkelige klos hastighed, så man får det hele simuleret korrekt. Yes. Det fungerer perfekt. Men som sagt, det kan bruges til alle mekanismer. Det behøver ikke være en griber. Det kan også være noget, der skubber et emne, eller en elevator, eller et eller andet.